Star Wars. Der findes nok ikke noget større franchise. Det er mere end bare film. Det er et kulturfænomen. Den første Star Wars film udkom i 1977 og revolutionerede Hollywood og ændrede måden man lavede film på. You've taken your first step into a larger world. Der er i dag 6 Star Wars film, og de er skabt af George Lucas, som også har skrevet historien. Da jeg første gang tænkte på at opsøge Star Wars lokationerne, tænkte jeg, at der ikke var særlig meget at finde. For når man siger Star Wars, tænker jeg med det samme på rumskibe og futuristiske omgivelser. Så hvad er der lige at finde? En del af filmene er selvfølgelig optaget i kulisser i studier, og effektoptagelserne er modelarbejde eller computerskabt. Men en stor del af filmen, som skal forestille at foregå på fremmede planeter, er optaget på lokationer forskellige steder i verden, og som man sagtens kan besøge. Og der var flere lokationer at opsøge, end jeg havde regnet med. Vi gennemgår filmene i den kronologiske rækkefølge, de udkom i, så den første film, vi kigger på, er Star Wars episode 4 A New Hope fra 1977. I starten af filmen følger vi R2-D2 og C-3PO, der flygter fra skibet Darth Vader har indtaget, og lander på ørkenplaneten Tatooine i en nødkapsel. Bagefter ser vi R2-D2 og C-3PO gå rundt i ørkenen, og scenerne er faktisk optaget i både Tunesien og USA. Vi besøgte ikke lokationen i Tunesien, men vi besøgte lokationen i USA. Vi skal til en ørken ved navn Death Valley, som er en nationalpark i Californien. Der er optaget en del Star Wars scener i Death Valley, og vi tager dem en ad gangen. Death Valley er et stort ørkenområde, så hvis man skal finde Star Wars lokationerne, skal man vide nøjagtigt, hvor man skal køre hen. Heldigvis er der asfalterede veje hen til alle lokationerne, så de er nemme at komme til. Den første lokation hedder Mesquite Flat Sand Dunes, og der ligger en parkeringsplads tæt ved lokationen. Men derfra skal man ud og gå lidt gennem ørkenen for at komme til stedet. Vi er kommet til det første sted på vores Star Wars lokationsjagt. Stedet hedder Mesquite Flat Sand Dunes, og som vi kan se, er det en ørken. Desværre ændrer sandformationer sig hele tiden, og der er selvfølgelig sket meget de sidste 30-40 år, så det er umuligt at finde det eksakte spot, hvor de har været. Men heldigvis ved hjælp af bjergene i baggrunden, er det lykkedes os at finde nogenlunde det spot, hvor R2-D2 kører væk fra C-3PO. Så vidt jeg ved, at den her scene, hvor R2-D2 kører afsted fra C-3PO, den eneste optagelse, der blev lavet her i Death Valley. Alle de andre optagelser til scenen blev lavet i Tunesien, og der er kun sand at se i optagelserne, og ingen baggrund at identificere, ligesom med bjergene i Death Valley i optagelsen. Så hvis man besøger lokationen i Tunesien, er der ikke noget, man kan genkende alligevel, da sandformationer som sagt konstant ændrer sig. Har faktisk rigtig flot, og der render turister rundt hele tiden og tager billeder over det hele. Og jeg tror ikke, det er på grund af Star Wars. Har bare generelt flot. Så vi vil smutte videre og sige tak herfra. Vi skal videre til næste lokation. Når R2-D2 kører afsted mod bjergene, ser vi ham i næste scene køre igennem en kløft. Scenen er også optaget i Death Valley og ligger 50 km sydøst på ved et sted ved navn Artist Palette. Stedet er nemt at finde, og der ligger en parkeringsplads lige hvor scenen er optaget. Efter C-3PO og R2-D2 er gået hver for sig, så det er igennem den her dal, at R2-D2 kører igennem, inden han bliver kidnappet af Jawas. Baggrunden er ikke helt nem at genkende. Den er nemlig skabt digitalt i filmen. Det er nemmere at genkende baggrunden, hvis man sammenligner den med den originale uændrede Star Wars udgave, som ikke har den digitale baggrund. De fleste Star Wars fans ved jo nok godt, at George Lucas i 1997 udgav special editions af de 3 originale Star Wars film. Men til dem, som ikke kender historien, tager vi den lige kort. I midt-90'erne fik George Lucas nemlig ideen at ændre Star Wars-filmene. Det var faktisk ikke første gang, at filmene blev ændret. Små billed- og lydændringer blev også lavet før 90'erne. For eksempel den første Star Wars film hed oprindeligt bare Star Wars. Undertitlen Episode 4 A New Hope blev tilføjet senere. Men det var først i 1997, at de blev ændret i stor grad. Da de digitale visuelle effekter, også kaldt CGI, for alvor tog fat i filmindustrien i 90'erne, ændrede George Lucas de 3 originale Star Wars film med det nye digitale værktøj. Da han lavede filmene i sin tid, følte han, at han gik meget på kompromis med hensyn til kulisserne og effekterne, og syntes derfor, det var spændende at ændre filmene til hans oprindelige vision af, hvordan det hele skulle se ud, men som ikke kunne lade sig gøre dengang, primært på grund af penge og tidspres. Så i 1997 udkom derfor de 3 film i biografen igen i en special edition, hvor der var foretaget mange nye digitale ændringer og tilføjet nye scener. Og kløften her, hvor R2-D2 kører, er heller ingen undtagelse fra ændringerne. Optagelsen panorerer nu oppefra og ned, hvor det oprindeligt bare var en stillestående optagelse. Og den ekstra baggrund, vi nu ser, er computerskabt, så den skal man ikke lede efter ude i Death Valley. Da George Lucas var begyndt at ændre i Star Wars-filmene, fortsatte han med hele tiden at foretage nye ændringer. Hver gang filmene har været udgivet siden da på DVD og Blu-ray, er der faktisk foretaget nye ændringer. Og ikke kun i de første 3 film, der er også foretaget ændringer i den nye trilogi. For eksempel i Star Wars episode 1 fra 1999 var Yoda oprindeligt en dukke, ligesom i de ældre film. Men han er siden da blevet erstattet af en computergenereret Yoda, nok for at det passede bedre sammen med episode 2 og 3, hvor Yoda også er computergenereret.
Den seneste udgivelse af filmene er Blu-ray-samlingen fra 2011, som jeg bruger her i videoen, og her er der også foretaget nye ændringer. De mest iøjnefaldende er nok, at de små Ewoks fra episode 6 nu blinker, og det gjorde de ikke førhen. Og Darth Vader nu råber no, når han redder Luke fra kejseren, hvor han slet ikke sagde noget i den oprindelige version. De fleste Star Wars-fans foretrækker de uændrede versioner, men de er svære at få fat i. George Lucas foretrækker nemlig, at vi skal holde alle hans nye ændringer. Den eneste digitale udgave, der findes af de uændrede versioner, er en begrænset DVD-udgivelse fra 2006, som ganske vist stadig er Special Edition, men de uændrede versioner er med som ekstra materiale. Det var lidt om Star Wars-ændringerne. Vi skal tilbage til Death Valley, hvor R2-D2 kører igennem kløften. De første optagelser, hvor R2-D2 kører, er optaget her ved Artis Palet, men de efterfølgende scener, hvor Jawas holder øje med ham, er optaget et andet sted. Scenerne er stadig optaget i Death Valley. Vi skal kun 7 km længere væk til en længere kløft ved navn Golden Canyon, og der ligger en parkeringsplads ved kløftens indgang, så den er nem at komme til. Selvom vi besøgte Death Valley i april måned, var det 40 grader varmt, og luften var meget tør. Så man skal huske at have masser af vand med, da der er langt imellem indkøbsstederne i Death Valley. Og når man går ind i den 3 km lange kløft, er der også skilte, der informerer om, at man skal huske at have meget vand med sig på turen. Og det er der god grund til. Det var ekstremt varmt, og jeg vil nødig være der om sommeren, hvor det bliver endnu varmere. Faktisk er der målt en temperatur på 56 grader Celsius her i Death Valley, som er den højeste temperatur nogensinde målt på jorden. Det var en udfordring at finde stederne i kløften, hvor der er blevet optaget, da lokationerne ligger spredt langs kløften, og mange af klippeformationerne ligner hinanden, som ikke gør det nemt at finde lokationerne. Vi fandt ikke alle stederne, men vi fandt nogle af dem. Mange af stederne ligner heldigvis sig selv fra dengang filmen blev optaget, men nogle af stederne har også ændret sig lidt. Den her lokation var svær at finde, fordi vi primært ledte efter det klippestykke, hvor en Jawa gemmer sig under i filmen. Klippestykket er i dag faldet sammen, og man kan derfor ikke længere kravle under det, ligesom Jawaen gør. De næste scener, hvor R2-D2 kører videre og bliver kidnappet af Jawas, er ikke optaget i Death Valley, men derimod i Tunesien i Nordafrika. Så vi skal noget længere væk for at komme til den næste lokation. R2-D2's scene fortsætter i en kløft tæt ved byen Tozeur i midten af Tunesien. Der er heldigvis veje helt derud, og man kan parkere tæt ved kløftens indgang, og man skal faktisk kun gå ca. 100 meter ind i kløften for at komme til lokationen. Nogle gange forventer vi, at vi skal ud på lange vandreture for at komme til stederne, men mange af dem finder vi lige ved siden af, hvor man kan parkere. Filmholdet har jo haft store vogne til deres udstyr, som er holdt ved parkeringsstederne, og alt udstyret skulle bæres ud til lokationen, hvor de skulle optage, og skuespillerne skulle også derud. Og som regel er de ikke gået så langt væk fra parkeringsstederne, og det er helt sikkert gjort for nemhedens skyld. Vi er nu kommet til den her kløft tæt ved byen Tozeur i Tunesien, og her fortsætter scenen altså, hvor R2-D2 kommer kørende. Og umiddelbart ligner kløften rigtig meget det samme, vi så i Death Valley, så man lægger ikke lige mærke til overgang i filmen. Og det er lige så varmt, skal det også lige siges. Vi er heller ikke så langt fra civilisation den her gang. Der ligger en del småbyer i omegnen, og der ligger endda også en bygning der på toppen. Men det er altså lige her, hvor R2-D2 kommer kørende i forlængelse med Death Valley. Klippelandskaber ændrer sig heldigvis ikke så meget, så ligesom i Death Valley, så ser stedet stort set ud, som det gør i filmen. Og det er over ved den der sten, at R2-D2 bliver taget af Jawas. Når de små Jawas går afsted med R2-D2, ser vi dem i næste optagelse gå mod Sandcrawleren. Og den her scene er faktisk ikke optaget i Tunesien, men tilbage i Death Valley i USA. Scenen er optaget kun få 100 meter fra Artis Palet, hvor de første optagelser blev lavet, hvor R2-D2 kører igennem kløften. Det er faktisk bare lige over på den anden side af vejen. Vi står nu på Artis Drive her i Death Valley, og det er heroppe bag mig, at Sandcrawler-scenen er filmet, hvor de små Jawas slipper R2-D2 op i deres store vogn. Ja, mere er der ikke blevet filmet lige her, så vi smutter tilbage i bilen. Man kan undre sig over, hvorfor produktionen både har optaget i Tunesien og i Death Valley, når nu der er mere end 10.000 km mellem de to steder. Scenerne i Tunesien var de første, der blev optaget til filmen, men på grund af tekniske problemer og dårlige vejrforhold var produktionen i tidspres og fik ikke alt optaget. Filmproduktionen flyttede senere til Californien, så scenerne, der manglede, blev optaget senere i Death Valley. Det var jo noget nemmere at køre nogle timer ud til Death Valley, end at tage hele vejen til Tunesien igen. Det lykkedes dem i hvert fald meget godt at finde nogle ørkenlandskaber, som minder meget om det i Tunesien.
Den næste lokation, vi skal kigge på, er Luke Skywalkers hjem. I filmen bor han på Tatooine sammen med sin onkel og tante midt ude i ørkenen. Boligen blev bygget som en kulisse i Tunesien, kun 50 km vest fra kløften, hvor R2-D2 blev kidnappet af Jawas. Det er ikke nemt at finde lokationen uden præcise GPS-koordinater. Det ligger midt ude i en indtørret saltørken ved navn Chott el Djerid. Der er asfalteret vej det meste af vejen derud, men de sidste 2-3 km er man nødt til at dreje fra vejen og køre gennem ørkenen. Da det er en indtørret saltørken, er jorden heldigvis hård, så man sagtens kan køre på den. Men der er ingen huse eller civilisation i nærheden, så man kører faktisk bare i blinde derud. Men hvis man kører i den rigtige retning, møder man til sidst et fantastisk syn. Det er ret fantastisk, at den her kulisse stadig står her. Det er her Luke Skywalker bor sammen med sin onkel og tante. Kulissen blev bygget i 1976 til den første Star Wars film, men ses også i nogle af de efterfølgende film. Og det er helt klart en af de mest ikoniske steder for filmene. Selv Blu-ray-samlingen har den på forsiden. Selvom kulissen stadig står her, kræver det dog lidt forklaring. Kulissen blev som sagt bygget i 1976 til den første Star Wars film, og den blev bare efterladt herude i ørkenen, efter de var færdige med optagelserne. Men kulissen var bygget af træ og pus, så efter noget tid var kulissen væk, fordi folk i omegnen tog materialer fra den, og resten blæste væk med tiden. Da de skulle bruge lokationen igen i år 2000 til Star Wars episode 2, fandt de det nøjagtige sted igen, fordi krateret i sandet, de har lavet, stadig var der, hvor det skal se ud som om, at Luke kan kigge ned i boligen og snakke med sin tante. Så de genopbyggede kulissen igen samme sted og optog senere til Star Wars episode 2 og 3. Efter optagelserne blev kulissen endnu en gang bare efterladt herude i ørkenen, og ligesom sidste gang blev den bygget af træ og pus, så igen faldt kulissen mere og mere sammen gennem årene, og var på vej til at gå helt tabt som sidste gang. Men takket være dedikerede Star Wars fans blev den restaureret i 2012 under projektnavnet Save the Last Homestead, og det er derfor den står i så flot stand i dag. Der er også sat en mindeplade op ved siden af kulissen, der fortæller om projektet. Så kulissen er faktisk ikke den originale fra den første film, det er den genopbyggede kulisse fra episode 2 og 3, der siden er blevet restaureret af fans. Første gang vi ser Luke Skywalkers hjem er episode 4 af New Hope, når de små Jawas sælger R2-D2 og C-3PO til Lukes familie. Okay, all right, fine, let's go. Luke, tell your uncle if he gets a translator, be sure it speaks Bocce. Doesn't look like we have much of a choice, but I'll remind him. Vi ser som sagt også stedet i episode 2, Attack of the Clones, når Anakin lander på Tatooine og leder efter sin mor sammen med Padmé. Oh, hello. How might I be of service? I am C-3PO. Master Annie, I knew you would return. Vi ser stedet flere gange i episode 2. I den her scene tager Anakin afsked med Padmé, inden han skal ud og lede efter sin mor. You're gonna have to stay here. These are good people, Padme. You'll be safe. Anakin. I won't be long. Vi ser stedet for sidste gang i slutningen af episode 3, Revenge of the Sith, når Obi-Wan afleverer Luke som baby til hans onkel og tante. Selve indendørsdelen er ikke filmet her, men der er nok mange, der er nysgerrige efter, hvad der er derinde. Så lad os kigge. Ja, det er så, hvad der er. Det hele er lavet af træ, og så er der hønsenet udenpå, og så er det så blevet pudset til, så ikke noget særlig langtidsholdbart. Og samtidig så er der hilsener over det hele for Star Wars fans fra hele verden, så vi er helt sikkert ikke de eneste, der har fundet stedet. Det er helt sikkert den mest unikke filmlokation, jeg nogensinde har været på. Og hvis man ikke vidste bedre, så ville man tro, man var blevet suget ind i Star Wars-filmen, for de har ingenting omkring. Det eneste, der lige er galt, det er, at min bil holder parkeret derovre, men det er så også det. Så man kan desværre ikke komme ud på anden måde. Bag kuplen kan man i øvrigt se rester af noget, der også var en del af kulissen. Man kan se i filmen, hvordan det oprindeligt så ud. Det skulle forestille at være garagetaget, og lidt af kulissen ligger her stadig. Men igen er det ikke rester af kulissen fra den første film, men fra den genskabte kulisse, der blev bygget i år 2000 til episode 2 og 3. Garagen indenfra er optaget i et studie,
Og vi ser den for første gang i episode 4, når Luke er i gang med at gøre R2-D2 og C-3PO i stand, og Luke opdager Leias meddelelse til Obi-Wan i R2-D2. Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope. What's this? Og vi ser garagen igen i episode 2, når Anakin snakker med Padmé om sin mors død. I filmen ser vi, at ved siden af bygningen er der et krater, hvor vi blandt andet ser Luke gå hen til, hvor han kan kigge ned i boligen og snakke med sin tante. Krateret er her stadig og bliver også lavet til filmene, men som vi kan se, så er der ikke noget dernede, og det har der heller aldrig været. Det er ren filmillusion. For selve boligen er nemlig filmet et helt andet sted, langt herfra. Selve boligen, som Luke kigger ned i, er ikke en kulisse. Det er optaget på et underjordisk hotel, som også befinder sig i Tunesien. Hotellet ligger 200 km østpå i en by ved navn Matmata, så vi skal ud på en noget længere køretur for at komme til den næste lokation. Hele byen har underjordiske boliger, så når man leder efter lokationen, skal man vide nøjagtigt, hvilket hul i jorden, der blev brugt til scenerne. Som vi kan se, er vi ikke længere ude i ørkenen. Vi er kommet til en lille by, der hedder Matmata, og her ligger der et underjordisk hotel, hvor en af sektionerne er brugt til interiøret til Lukes bolig. Og det er helt nøjagtigt hernede bag mig. Hotellet hedder Hotel Sidi Driss, og det er bygget under jorden for at holde varme på afstand. Der er flere huller ved siden af, som også er en del af hotellet, men det er altså lige præcis i det her hul, at Star Wars-scenerne blev optaget. Stedet blev omdekoreret til optagelserne i 1976, for at det så lidt mere Star Wars-agtigt ud, og det blev fjernet igen efter optagelserne. Men da lokationen igen skulle bruges i år 2000 til Star Wars episode 2, blev dekoreringerne genopbygget, og meget af det er der stadig i dag, hvilket gør lokationen ekstra sjov at se for Star Wars-fans. Vi ser lokationen første gang i episode 4, når Luke taler til sin tante nede i boligen. Stedet har ikke ændret sig meget, siden de optog her i 1976, og det er sjovt at tænke på, at interiørdelen er optaget her i Matmata, mens boligen udefra er optaget 200 km længere væk ude i ørkenen ved det tomme krater, som skal repræsentere det underjordiske hotel. Men det ligner i filmen, at det hele er optaget samme sted. Som sagt ser vi også interiørdelen i Star Wars episode 2, og her ser vi en mere avanceret scene, da det jo er en nyere film. Vi ser både krateret i ørkenen og hotellet 200 km længere væk i samme optagelse, hvor de to optagelser digitalt er sat sammen. Når man ved det, synes jeg godt, man kan fornemme overgangen mellem de to elementer. Sandet eller jorden virker forskelligt, men det ser stadig godt ud. Stedet er i virkeligheden hotellets restaurant, og man må heldigvis godt gå derind og kigge rundt. Og hvis man spiser derinde, kan man faktisk sidde og spise ved det samme sted, hvor Luke i filmen spiser sammen med sin onkel og tante. Rummet ser stort set ud, som det gør i Star Wars episode 4 fra 1977, og maleriet i loftet blev ikke lavet til filmen. Det er sådan hotellet så ud. Men selvom rummet ligner sig selv, så blev det faktisk omdekoreret en del gennem årene efter optagelserne, og maleriet i loftet forsvandt også. Men takket være en fransk Star Wars-fan blev rummet i 1995 sat i stand, så det igen så ud, som det gjorde i Star Wars-filmen, og motiverne i loftet blev malet igen. Og det gjorde det nok også nemmere for filmholdet, da de igen skulle optage scener i samme rum i år 2000 til Star Wars episode 2 Attack of the Clones. Og i dag kan man som sagt spise i rummet, hvor det ellers før bare var et depotrum. Vi ser stedet første gang i episode 4, når Luke fortæller, at han har fundet en meddelelse i R2-D2 til Obi-Wan Kenobi. Oh, I stumbled across a recording while I was cleaning him. He says he belongs to someone called Obi-Wan Kenobi. Tomorrow I want you to take that R2 unit to Anchorhead and have its memory erased. That'll be the end of it. It belongs to us now. But what if this Obi-Wan comes looking for him? He won't. Where are you going? Looks like I'm going nowhere. I have to go finish cleaning those droids. Oh, and he can't stay here forever. Most of his friends have gone. It means so much to him. I'll make it up to him next year. I promise. Vi ser også boligen i Star Wars episode 2, hvor Anakin og Padmé leder efter Anakins mor. I'm Anakin Skywalker. Owen Lars. This is my girlfriend, Beru. Hello. I'm Padme. I guess I'm your stepbrother. I had a feeling you might show up someday. Is my mother here? No, she's not. Klieg Lars. Shmi is my wife. We should go inside. We have a lot to talk about. Lige efter ser vi dem snakke i samme rum, hvor Luke spiser med sin onkel og tante i den første film. Og det er her Anakin får at vide, at hans mor Shmi er blevet taget af Tusken Raiders. Where are you going? To find my mother. Boligen har også et køkken, som vi ser både i episode 2 og 4. I filmen kan man se, at køkkenet skulle være ned ad nogle trapper fra rummet, hvor de spiser. Og faktisk er der et rum i virkeligheden ned ad nogle trapper det tilsvarende sted, men det er bare et stort depotrum, hvor der ikke er noget at se. Det er kun Beru, der kommer op ad trapperne i episode 2, der er optaget her. Selve køkkenet i begge film er optaget i et studie i London, ligesom garagen, som jeg allerede har nævnt.
Vi skal kigge videre på episode 4. Efter at R2-D2 er stukket af for at finde Obi-Wan, tager Luke og C-3PO ud i Lukes landspeeder for at lede efter ham. Scenerne er skiftevis optaget i både Tunation og Death Valley. I den her optagelse ser vi nogle Sand People, der holder øje med Luke og C-3PO i landspeederen, og det er optaget i Tunation i den samme kløft, hvor R2-D2 blev taget af Jawas. Men de næste optagelser, hvor de stiger op på deres Banthas og rider afsted, er optaget i Death Valley. Så vi skal tilbage igen til Death Valley i USA. Scenen er optaget i Desolation Canyon, der ligger mellem Artis Palet og Golden Canyon, hvor nogle af R2-D2's scener, der kører igennem kløften, blev optaget. Man kan parkere forholdsvis tæt på lokationen, men derfra skal man ud og gå cirka 1 kilometer for at komme dertil. Vi er nu kommet til det sted, hvor sandfolket har deres bantherdyr. Det er faktisk lidt mærkeligt, at de ikke har filmet det i Tunation ligesom alt andet. Men det er nok fordi, at det har været besværligt at rykke dyrene til Tunation. Banthaen er i virkeligheden en elefant med kostume på, og de havde jo kun én elefant med ude i Death Valley. Så når Luke ser de 2 Banthas gennem sin kikkert, er det i virkeligheden 2 optagelser af den samme elefant, der er sat sammen. Vi skal videre til den næste lokation. Når Luke og C-3PO finder R2-D2, er det optaget tilbage i Tunation i den samme kløft, hvor R2-D2 blev taget af Jawas, og det er optaget kun et par 100 meter længere ind i kløften fra det andet sted. Vi er nu tilbage i den samme kløft, hvor R2-D2 i første omgang blev kidnappet af Jawas, og vi er kun gået 200 meter længere op, og her finder vi det her fantastiske landskab, som jeg må indrømme overgår kløfterne i Death Valley. Men det er lige her, at Luke og C-3PO finder R2-D2. Whoa, just where do you think you're going? Master Luke is your rightful owner now. We'll have no more of this Obi-Wan Kenobi gibberish. You're fortunate he doesn't blast you into a million pieces right here. No, it's all right, but I think we better go. What's wrong with him now? There are several creatures approaching from the southeast. Sand people, or worse. Come on, let's go have a look. Come on. I næste scene ser vi Luke kigge ned på de 2 Banthas. Optagelsen gennem Lukes kikkert er optaget i Death Valley, som vi allerede har set. Men optagelsen af Luke er lavet her i samme kløft i Tunation. Vi fandt ikke det nøjagtige sted, hvor Luke bruger sin kikkert og efterfølgende bliver angrebet af Sand People. Det hele er tætte nærbilleder, så det er svært at finde, men det er optaget her i kløften et sted. I næste scene begynder de 3 Sand People at gennemsøge Lukes landspeeder, mens Luke ligger bevidstløs. Og scenen er optaget samme sted som før, hvor Luke og C-3PO finder R2-D2. Sandfolket anbringer Luke på jorden her, mens de roder med hans landspeeder derovre. Og R2-D2 gemmer sig bag nogle sten derovre. Der ændrede sig en lille smule gennem de sidste 30 år, så man kan ikke 100% kende det. Men bagefter så kommer Obi-Wan ned fra bakken derovre og skræmmer sandfolket væk og redder Luke selvfølgelig. Hello there. Come here, my little friend. Don't be afraid. Oh, don't worry, he'll be all right. Rest easy, son. You've had a busy day. Ben? Ben Kenobi? Boy, am I glad to see you. The Jundland wastes are not to be traveled lightly. Tell me, young Luke, what brings you out this far? Oh, this little droid. He claims to be the property of an Obi-Wan Kenobi. Is he a relative of yours? Do you know who he's talking about? Obi-Wan Kenobi. Now that's a name I've not heard in a long time. Well, you know him. Well, of course I know him. He's me. Senere i filmen finder Luke og Obi-Wan Sandcrawleren, der er blevet angrebet af Vaders folk, i søgen efter C-3PO og R2-D2. Scenen er også optaget ved kløften, bare ikke inde i den, men ude ved parkeringspladsen ved kløftens indgang. Vi står lige nu ved parkeringspladsen, og indgangen til kløften, den ligger derovre. Men det er bag mig, at Luke og Obi-Wan finder Sandcrawleren, der er blevet angrebet af Vaders folk.
It looks like the Sand People did this all right. Look, there's gaffy sticks, bantha tracks. It's just, I've never heard of them hitting anything this big before. They didn't, but we are meant to think they did. Stedet har nok ændret sig en del de sidste 30 år. For det første så kan man se, at der er veje nu, og der er kommet master og kabler, som ikke er der i filmen. Så man har nok ikke optaget her i dag. But why would Imperial troops want to slaughter Jawas? If they traced the robots here, they may have learned who they sold them to, and that would lead them back home. Oh, wait, Luke! It's too dangerous! Bagefter skynder Luke sig hjem til boligen, som vi allerede har set, og finder den brændt ned og sin onkel og tante dræbt. Og vi ser lokationen med Sandcrawleren igen, når Luke tager tilbage til Obi-Wan. I want to come with you to Alderaan. There's nothing for me here now. I want to learn the ways of the Force and become a Jedi like my father. De tager afsted i Lukes landspeeder, og i næste scene står de på en klippe og kigger ned mod Mos Eisley. Scenen er optaget igen inde i kløften her i Tunesien. Det er optaget tæt på lokationen, hvor Obi-Wan redder Luke, men i stedet for at gå ind i kløften, skal man gå oppe langs kanten. Det var en udfordring at finde stedet, hvor de stod. Vi skulle lede en del for at finde det, men fandt til sidst det nøjagtige sted. Den næste udfordring var så at finde den rigtige kameravinkel, da kameraet er placeret langt væk i optagelsen fra hvor de stod. Men det lykkedes det også at finde. Det er så her, de står og kigger ned mod Mos Eisley. Mos Eisley Spaceport. You will never find a more wretched hive of scum and villainy. Når de står på klippen, er det optaget her i Tunesien. Men selve udsigten mod Mos Eisley i filmen er ikke optaget her. Og det opdager man hurtigt, når man står deroppe. Udsigten ser helt anderledes ud. Udsigten mod Mos Eisley er nemlig optaget i Death Valley i USA. Så vi skal endnu en gang tilbage til USA. Optagelsen er lavet ved et udsigtspunkt, der hedder Dante's View, og man skal på en stejl bjergkørsel for at komme derop. Men ellers er det nemt at komme dertil, og der ligger en parkeringsplads lige hvor optagelsen er lavet. Vi er kommet til et udsigtspunkt rigtig højt op, der hedder Dante's View, og det er heroppe, at Luke og Obi-Wan står og kigger ud over Mos Eisley. Der er ikke nogen by at se heroppe fra i virkeligheden, men hvis man har fantasien lidt med, så skulle Mos Eisley ligge lige der. I filmen er byen sat ind i optagelsen, og endnu en gang har vi en scene, hvor der bliver skiftet frem og tilbage mellem Tunesien og Death Valley. Og det gør det bestemt ikke nemt, når man gerne vil finde lokationerne. Der er trods alt 10.000 kilometer mellem de to steder. I næste øjeblik ser vi dem køre ind i Mos Eisley by, og scenen er optaget tilbage i Tunesien. Vi skal til en ø ved navn Djerba, der ligger på østkysten af Tunesien, og scenen er faktisk optaget helt ude ved havet. Det er her, den allerførste scene til Mos Eisley er blevet optaget. De sidder i Lukes landspeeder og er på vej op mod byen. Skuddet er optaget lige her, men der er blevet tilføjet en del digitale elementer til skuddet, så det er en lille smule svært at genkende. Og faktisk så er vi ikke på vej op mod nogen by. Vi er faktisk helt ude ved havet. Stedet ser meget anderledes ud i filmen, men det er ikke fordi stedet har ændret så meget. Optagelsen i filmen er som sagt bare blevet meget digitalt manipuleret. Men hvis man sammenligner stedet med den originale uændrede Star Wars version, kan man meget bedre kende stedet. Tunesien er jo et temmelig stort land, og man skal huske at have en god GPS med, når man kører rundt i landet, da det ellers er nemt at fare vild. Og man skal sørge for, at man ikke løber tør for benzin, da der tit er flere hundrede kilometer mellem tankstationerne. Og i store dele af landet er der heller ikke noget mobilsignal. Den næste lokation, vi skal se på, er også her på øen Djerba. Vi skal kun 14 km køretur sydpå. Her ligger byen af Jim, hvor de næste Mos Eisley scener er optaget. Mos Eisley scenerne er ikke optaget i en kulisse. De er optaget her i byen af Jim, og det er faktisk sådan byen bare så ud i 1976. Et af de karakteristiske træk ved Mos Eisley er kuplerne på tagene, og det er altså ikke et look, der blev lavet til filmen. Det er sådan bygningerne i byen bare så ud dengang. Det eneste, der er tilføjet til optagelserne, er selvfølgelig de futuristiske rekvisitter, som f.eks. robotterne og transportmidlerne. Vi går nu rundt i byen Djerba og Jim, og vi havde håbet på, at vi kunne finde nogle af lokationerne, hvor der er blevet optaget scener til Mos Eisley. Men desværre så har byen ændret sig markant meget de sidste rigtig mange år, så det er ret svært at kende noget som helst. Med undtagelse af én ting, fordi den forladte bygning, der ligger derovre, det er den, der skal forestille at være kantina, hvor Luke og Obi-Wan møder Han Solo. Til optagelserne blev der også tilføjet en facade på bygningen, der skal forestille indgangen, og den er der ikke mere. Men ellers kan man sagtens genkende stedet. Do you really think we're gonna find a pilot here that'll take us to Alderaan? Most of the best freighter pilots that will be found here only watch a step. This place can be a little rough. Og det er kun bygningen udefra, der er optaget her. Når vi ser kantina indenfra, er det optaget i et studie i London. Hvis man i øvrigt kører rundt i byen af Jim, kan man til gengæld stadig se nogle kupler på tagene hister her, der kendetegner Mos Eisley.
Det var lokationerne for Star Wars episode 4. Den næste film vi skal se på er Star Wars episode 5, The Empire Strikes Back fra 1980. Der er ikke mange lokationer at finde på den her film, da det meste af filmen er optaget i kulisser i et studie. Men der er heldigvis en enkelt lokation man kan besøge. Den første del af filmen foregår på isplaneten Hoth, og scenerne er optaget i Norge. Så vi skal væk fra varmen i Tunesien og til det kolde nord. Hoth-scenerne er optaget i Norge i en lille landsby i bjergene, der hedder Finse. Og det er en meget lille landsby. Der ligger en togstation og et lille hotel, og ellers er der kun cirka 10 indbyggere i landsbyen. Hvis man vil se lokationen med snelandskab ligesom i filmen, så skal man ikke komme om sommeren, hvor sneen smelter. Men jeg vil heller ikke anbefale at tage derhen om vinteren, hvor det hurtigt bliver minus 20 grader Celsius. April-maj måned er umiddelbart det mest ideelle tidspunkt at komme på, hvor sneen stadig er der, og temperaturen ligger over frysepunktet. Det er lidt besværligt at komme til Finse. Man kan køre det meste af vejen derud, men der er ikke nogen veje de sidste 20 km. Det sidste stykke er man nødt til at tage med et tog, der kun kører 4 gange i døgnet. Lige ved Finse station ligger hotellet ved navn Finse 1222. Navnet kommer af, at man befinder sig 1222 meter over havets overflade. Hotellet er lille og hyggeligt, og her kan man overnatte, når man besøger lokationen. Og det er jo det samme hotel, filmholdet boede på under optagelserne i 1979. Herfra er der stadig et godt stykke ud til Star Wars-lokationerne, og det kræver snesko eller ski at komme derud. Der er optaget flere forskellige steder her i Finse, men den mest interessante lokation ligger cirka 7 km syd for hotellet på en gletsjer. Det er her scenen er optaget, hvor oprørerne kæmper mod Imperiet, som helt sikkert er en af filmens mest spektakulære scener. Vi er nu 7 km gåtur fra togstationen i Finse, og det er her det store slag finder sted ved Echo Base mellem rebellerne og Imperiet. Så man kan se, hvor sneniveauet lavere, da vi var der. Men det er ikke fordi, der er faldet mindre sne end dengang. Det er fordi scenerne er optaget på en gletsjer, som sidenhen har trukket sig en del tilbage, siden de optog her i 1979. Og derfor er hele niveauet sunket i dag. Man skal ikke regne med at finde hulen, hvor Echo Base befinder sig. Det er et maleri, der er sat ind i optagelsen. Og når vi ser Echo Base indenfra, er det optaget i et studie i London. Station 5-7. We're on our way. All right, boys, keep tight now. De store Imperial Walkers, også kaldt AT-AT, er lavet med stop motion, og i de fleste optagelser med dem er det ikke Norge, vi ser. Det er optaget i et studie, og baggrunden er et maleri. Når Echo Base er blevet overtaget af Imperiet, flygter Han Solo og de andre i The Millennium Falcon, og det er alt sammen optaget i et studie i London. Men lige efter ser vi Luke, der går i sneen, og ser The Millennium Falcon flyve væk. Og scenen er optaget ved det samme sted på gletsjeren, som slaget vi så før. Der er som sagt optaget en del andre Hoth-scener her i Finse. Blandt andet scenen, hvor Luke rider på en tauntaun og bliver angrebet af en Wampa. Og scenen, hvor Imperiets probe droid lander, og Han Solo efterfølgende skyder den. Mange af lokationerne er svære at genkende, da der i scenerne for det meste kun er sne at se, og ingen klare baggrunde at identificere, som f.eks. bjerge. Så det lykkedes os ikke at finde nogle af de andre lokationer. Det var lokationerne for Star Wars episode 5. Den næste film vi skal se på er Star Wars episode 6, Return of the Jedi fra 1983. I starten af filmen ser vi R2-D2 og C-3PO på planeten Tatooine, på vej ud til Jabba's palads for at overbringe Jabba en meddelelse. Og scenen er optaget tilbage i Death Valley i USA. Så vi skal en sidste gang tilbage til Death Valley. Scenen er helt nøjagtigt optaget i 20 Mule Team Canyon, og igen er der veje helt derud, og man kan parkere lige ved siden af lokationen. Vi er nu ankommet i Stejnehede her til 20 Mule Team Canyon, og det er her nogle af de allerførste scener fra Return of the Jedi er filmet. Det er nemlig her C-3PO og R2-D2 er på vej op til Jabba's palads. Når vi ser R2-D2 og C-3PO i nærbilledet, går de ikke i den samme retning som før. De går faktisk den modsatte vej pludselig. Det skal selvfølgelig ligne på film, at de går i den samme retning, og man lægger ikke lige mærke til, at de går den forkerte vej. Nærbilledet er optaget fra siden af, og jeg gætter på, at de går den modsatte vej, fordi baggrunden blev pænere af det. Of course I'm worried, and you should be too. Lando Calrissian and poor Chewbacca never return from this awful place. I næste scene går de i øvrigt i den rigtige retning igen. If I told you half the things I've heard about this Jabba the Hutt, you'd probably short circuit. Og Jabba's palads er naturligvis sat ind i optagelsen, så det skal man ikke regne med at finde derude. Det er heldigt, at man stadig kan kende det hele, fordi det er faktisk bare store mudderbakker, der er tørret ind, som former alle de her bunker over det hele. Der mangler faktisk bare lige Jabba's palads, så ligner det hele sig selv. Når de kommer hen til paladsets dør, er det optaget i et studie, og det samme gælder, når de er inde i Jabba's palads.
Efter det hele eskalerer i paladset, bliver de alle sammen taget til fange af Jabba, og Luke, Han Solo og Chewbacca skal ofres til The Sarlacc. De flyver ud i ørkenen med Jabbas skib, hvor de skal ofres. Scenen er ikke optaget i Death Valley. Den er optaget 400 km længere sydpå i en ørken ved navn Buttercup Valley. Det ligger i den sydlige del af Californien, faktisk helt nede ved Mexikos grænse. Det er nemt at komme dertil, og der ligger en parkeringsplads tæt på lokationen. Vi er nu i den nederste del af Californien, næsten helt nede ved Mexikos grænse i et område, der hedder Yuma. Og det er her et sted, at vi ser Jabbas flyvende skib tage vores helte ud i ørkenen på Tatooine, hvor de skal ofres til sandmonstret. Men ligesom den sidste ørken, vi var i, så har sandformationerne ændret sig rigtig meget gennem årene, så der er ikke rigtig noget, vi kan kende mere. Så vi må nøjes med at fantasere os til det. Jabbas skib og The Sarlacc blev jo bygget som en stor kulisse herude i ørkenen. Den næste lokation, vi skal se på, er planeten Endor, hvor de små Ewoks bor. Scenerne er optaget i Nordkalifornien i et skovområde ved navn Redwood National and State Parks, som ligger mere end 1000 km nordpå fra det sidste sted. Når man kommer til Redwood, genkender man med det samme de store sequoia-træer, som man også kan se i filmen. Det minder med det samme om Endor. Skovområdet, vi skal se, hedder Cheatham Grove, og det er her meget den dramatiske speederbike-sekvens er optaget. Stedet er nemt at finde. Der ligger en parkeringsplads ved området, og der er en sti ind i skoven, der er 1 kilometer lang, der leder direkte forbi lokationerne. Så er vi kommet til Cheatham Grove, og det er her nogle af de allerstørste scener fra Return of the Jedi finder sted. Det er nemlig her, planeten Endor ligger. Og det mest karakteristiske ved stedet er selvfølgelig de mega høje sequoia-træer, der står over det hele, med de der mega brede stammer. Prøv lige at tjekke en stamme. Jeg står selvfølgelig i en kæmpe skov oppe i Nordkalifornien, så det er lidt svært at finde ud af, hvor der er blevet filmet hvad, når det hele bare er træer. Men det er faktisk lykkedes mig at finde nogle af stederne, hvor scener er blevet optaget. Jeg har for eksempel fundet det her ikoniske træ, hvor Luke og Leia kører igennem på speederbike. I det, at skoven er en nationalpark, har stedet stort set ikke ændret sig, og man kan finde de samme træer, som ses i filmen. Vi ser det samme væltede træ lidt efter, hvor Luke flyver under træet fra den modsatte side denne gang, mens han jagter en scout trooper. Speederbike-sekvensen har altid været en af mine favoritscener fra Star Wars, og de har selvfølgelig ikke fløjet igennem skoven rigtigt. Optagelserne, hvor de flyver igennem skoven i høj hastighed, er lavet af en kameramand, som er gået igennem skoven med et steadicam, som har taget et billede i sekundet. Og når man afspiller det i 24 billeder i sekundet, ser resultatet således ud. Og skuespillerne på speederbikes er optaget foran en bluescreen, som er sat ind i optagelserne. Vi står ved et andet sted nu, hvor der også er blevet filmet en scene, og det er igen lige kort, hvor de kører forbi med speederbikes. Og det er de to krydsede træer her, man især kan kende. Af en eller anden grund, så er optagelsen spejlvendt i filmen. Stedet ser i virkeligheden sådan her ud. Jeg gætter på, at de havde brug for, at optagelsen panorerede den modsatte vej, end hvad den oprindeligt gjorde. Det passede måske bedre med resten af scenen. Og det er faktisk lidt imponerende, at træerne stadig står velbevaret, som de gør, og de ikke er rådnet væk for længst. Ligeledes med det andet store træ, hvor vi var før, som er væltet. Men det er jo dejligt for Star Wars-entusiaster som mig. Vi har været skoven et par gange igennem nu, og det er desværre de 2 eneste steder, hvor vi lige kan finde, hvor der er blevet filmet. Fordi resten af skoven er jo bare træer, så det er svært at finde ud af, hvor der er blevet filmet noget som helst. Jeg ved til gengæld, at mange af de andre Endor-scener blev optaget i en privatejet skov, der ligger 150 km længere nordpå ved Smith River. Det er der scenerne med basen blev optaget, og kampen mellem rebellerne og imperiet. Grunden til, at det blev optaget på privat grund, var, at de skulle lave en del scener med eksplosioner, som ikke er tilladt i de nationale parker som den, vi besøgte. Og i det, at skoven ved Smith River er privatejet, kan man desværre ikke besøge lokationen. Men det skal man ikke ærge os over. Skoven blev fældet kort efter, de var færdige med optagelserne, så man kan slet ikke kende stedet i dag. Det var lokationerne fra Star Wars episode 6. Nu skal vi i stedet kigge på de nyere Star Wars film. Den første vi skal se på er Star Wars episode 1, The Phantom Menace fra 1999. I starten af filmen følger vi Obi-Wan Kenobi og Qui-Gon Jinn, der undslipper fra The Trade Federation og lander på planeten Naboo. Mens de flygter fra The Trade Federation, støder de ind i Jar Jar Binks i en skov. Så vi skal væk fra USA og tilbage til Europa. Scenerne er optaget i England, i den nordvestlige del af London, i en skov ved navn Whippendale Woods. Den her skov er heldigvis offentlig. Den er nem at komme til, og der ligger en parkeringsplads ved skovkanten. Vi går nu rundt i Whippendale Woods, og det er et sted her, at skoven på Naboo er blevet filmet. Og der er egentlig ikke noget specielt over skoven, og den er heller ikke særlig stor. De har nok snarere valgt den her lokation, fordi studiet Leavesden kun ligger få minutters kørsel væk, hvor resten af Star Wars episode 1 er filmet.
Det er heldigvis ikke en særlig stor skov. Den er ikke mere end 1 kilometer på langs, og den er forholdsvis nem at finde rundt i. Der er optaget en del Naboo-scener her i skoven, og vi tager dem i filmens rækkefølge. Og den første lokation ligger kun 300 meter ind i skoven fra parkeringspladsen. Når Qui-Gon og Obi-Wan er på flugt fra battle droids på planeten Naboo, så er det lige her, at vi for første gang møder Jar Jar Binks, da Qui-Gon redder hans liv. Oh, muy, I love you. You almost got us killed. Are you brainless? I speak. The ability to speak does not make you intelligent. Now get out of here. No, Mr. Stay. Mr. called Jar Jar Binks. Mr. your humble servant. That won't be necessary. Oh, but it is. 'Tis demanded by the gods, it is. Stay down. You saved my again. What's this? A local. Let's get out of here before more droids show up. More did you speak? Den næste optagelse, hvor de løber videre, er optaget kun 20-30 meter længere væk. I det næste skud ser vi Qui-Gon Jinn og Obi-Wan løbe ned ad skrænten her, efterfulgt af Jar Jar Binks. Desværre er der blevet fældet en del træer her gennem årene, så man kan ikke helt matche skuddet op, men alligevel nok til, man kan se det her, det er filmet. Excuse me, but the safest place would be Gunga City. It's where I grew up. 'Tis a hidden city. City? Uh-huh. Bagefter viser Jar Jar dem til Gungan City, og de kommer der til ved at dykke ned i vand, og scenen er optaget 300 meter længere væk i Whippendale Woods. Jar Jar følger Qui-Gon og Obi-Wan ned til undervandsbyen, og man kan ikke rigtig se det, men det er lige her, hvor de står ved flodbredden og dykker ned. Og der er faktisk slet ikke noget vand her i nærheden, og har heller aldrig været det, så vandet i filmen er selvfølgelig animeret. Og jeg ville kunne bevise det lidt bedre, det var filmet her, hvis det ikke var fordi, at træerne også er blevet fældet, ligesom den forrige lokation. Det er faktisk kun det her træ, man kan kende, og man kan se, det er det rigtige træ ved at sammenligne mønstret i barken på træet. De andre træer omkring er desværre blevet fældet, men træstubbene står tilbage, så man kan se, at de har været der. Når vi ser Qui-Gon og Obi-Wan gå ned i vandet, er det dog rigtig vand. Scenerne er optaget i et vandbassin i Leavesden Studios. Gungan City er ikke en lokation, man kan finde. Det er også optaget i kulisser i Leavesden Studios. Bagefter får Qui-Gon, Obi-Wan og Jar Jar et transportmiddel og tager til det royale palads i byen Theed. Noget af paladset blev bygget som kulisser i Leavesden Studios, og når vi ser paladset i sin helhed, er det en model. Men mange af paladsets interiørscener blev optaget på et slot i Italien. Så vi skal væk fra England og til byen Caserta i Italien. Her ligger der et slot fra 1700-tallet ved navn Caserta Palace, hvor scenerne blev optaget. Der er optaget mange forskellige scener her på slottet, blandt andet scenerne med Queen Amidala og hendes råd. Det her Queen Amidala holder til, som er dronningen på Naboo. Hun sidder deroppe i midten sammen med sit råd, som vi ser gentagne gange i episode 1. Negotiations haven't started because the ambassadors aren't there. Negotiate, ambassadors. Senator Palpatine. A communications disruption can mean only one thing. Invasion. Federation would not dare go that far. Bordet er der ikke mere. Det var en rekvisit, der blev sat op til optagelserne. I øvrigt er der ikke kun optaget scener til episode 1 her i Caserta Palace. Vi ser faktisk stadig igen i episode 2, hvor Padme og Anakin tager til Naboo, fordi Padmes liv er i fare. If the Senate votes to create an army, I'm sure it's going to push us into a civil war. It's unthinkable. There hasn't been a full-scale war since the formation of the Republic. Do you see any way through negotiations to bring the Separatists back into the Republic? Not if they feel threatened. My guess is they'll turn to the trade federations or the commerce guilds for help. Tilbage til episode 1. Udover det her sted, så er der også optaget scener andre steder på slottet, blandt andet ved den her trappe lige ved siden af. Efter at Naboo er blevet invaderet, og Queen Amidala er taget til fange, ser vi en lille scene på trappen, hvor Queen Amidala går ned, efterfulgt af battle droids og de 2 viceroys. How will you explain this invasion to the Senate? The Queen and I will sign a treaty that will legitimize our occupation here. I have assurances it will be ratified by the Senate. I will not cooperate. No, Your Highness. In time, the suffering of your people will persuade you to see our point of view. Captain, take them to Camp 4. Roger. Helt ned ad trappen kommer man til en lang gang, der leder ud af slottet. Og her er der optaget en scene, hvor de 2 Viceroys og Darth Maul senere i filmen snakker med Darth Sidious.
Efter at Qui-Gon og Obi-Wan har befriet Amidala, flygter de et skib og tager mod Coruscant. Men efter at skibet bliver beskadiget af blokaden, er de nødt til at lande på planeten Tatooine for at reparere deres skib. De lander ved byen Mos Espa og tager ind til byen for at lede efter reservedele til skibet. Scenerne er optaget i Tunesien, så vi skal væk fra Italien og endnu en gang tilbage til Tunesien. Scenerne er optaget i en ørken tæt ved byen Tozeur og ligger kun 17 km fra Luke Skywalkers bolig i den indtørrede saltørken. Lokationen ligger midt ude i ørkenen, men den er heldigvis nem at komme til, da der er asfalterede veje helt derud. Man skal køre 15 km gennem ørkenen for at komme dertil, og vejen ender ved Star Wars-lokationen, så man kan ikke køre forkert. Vi er nu i den vestlige del af Tunesien, og her midt ude i ingenting står Star Wars-kulissen her stadig. Ret fantastisk egentlig. Så vidt jeg har læst mig til, blev George Lucas hold bedt om at efterlade kulissen, som den var, efter de var færdige med filmning, for at Tunesien kunne prøve at trække turister til. Og det har vist også virket, fordi stedet er hyppigt besøgte turister og Star Wars-fans fra hele verden. Ligesom Luke Skywalkers hjem, så er det ikke bygget af noget længere holdbart materiale. Og nogle af kulisserne er endda styrtet helt sammen. Så hvis man har en drøm om at se Star Wars-kulisserne, inden de er helt væk, så skal man nok ikke vente for mange år. Det er ret fedt, at mange af rekvisitterne stadig står her, og man skal passe på dem. Det er også lavet af tyndt træ. Rekvisitten skal forestille at være en moisture evaporator, et fiktivt apparat, som i Star Wars-verdenen udvinder vand fra luften. Og det er fantastisk, at de stadig står her, da jeg forbinder dem meget med Star Wars-universet. Vi ser dem overalt i scenerne, der foregår på Tatooine, blandt andet i Mos Eisley og ved Luke Skywalkers bolig. Men Mos Espa-kulissen er det eneste sted, hvor rekvisitterne stadig står der. Moisture farms for the most part. Some indigenous tribes and scavengers. The few spaceports like this one are havens for those that don't wish to be found. Like us. This is very, very bad. Oh, go. Byen Mos Espa ser kæmpestor ud i filmene, men de har selvfølgelig ikke bygget hele byen. Selve Mos Espa-kulissen er ikke specielt stor. Resten af byen, vi ser i baggrunden, er computerskabt. I scenen her, som vi lige har set, går de faktisk hen til, hvor kulissen slutter. Og i næste optagelse, hvor de går videre, er de i virkeligheden optaget 30 meter tilbage. Så hvis vi ser kulissen fra luften, så går de først den her vej, og i næste øjeblik går de her. Men det kan man selvfølgelig ikke se i filmen. We'll try one of the smaller dealers. I need parts for a J-type 327 Nubian. Man kan godt gå ind i Watto's shop og kigge rundt, men der er ikke noget at se derinde. Interiørscenerne blev optaget i Leavesden Studios i London. Man kan undre sig lidt over, at det ikke er Mos Eisley, vi ser i filmen, som i episode 4. Uden at være helt sikker, så tror jeg, det var ideen i starten. Da produktionen på episode 1 gik i gang, ved jeg, at filmholdet tog til Jim, hvor Mos Eisley-scenerne blev optaget til episode 4 i 1976. Men de blev ligesom jeg overrasket over, at hele byen havde ændret sig og fået mere moderne bygninger. Så muligheden for at optage det oprindelige sted var udelukket. De var derfor nødt til at bygge byen som en kulisse, for at få det samme look som i episode 4. Og da de alligevel optog et nyt sted, gætter jeg på, at de ikke ville bruge Mos Eisley-navnet, og i stedet kaldte byen for Mos Espa. Mos Espa-kulissen er ikke kun brugt til episode 1. Vi ser stedet igen i episode 2, Attack of the Clones, når Anakin og Padme tager til Mos Espa for at finde Anakins mor. Shut, Watto. Mi bosca da Shmi Skywalker. Lilani! You are Annie! It is you! You sure sprouted, huh? You, a Jedi! What do you know? Mos Espa-kulissen er jo også blevet restaureret, ligesom Luke Skywalkers bolig. Kulissen har været mere og mere dækket af sand gennem årene, som er blæst ind over kulissen, og som også har lavet skader i den. Men igen takket være Star Wars fans, blev kulissen gravet fri i 2014, hvor 30.000 kubikmeter sand blev fjernet, og skaderne blev repareret. Så derfor står kulissen stadig så flot i dag. Tilbage til episode 1. Inde i Watto's shop støder de på en dreng ved navn Anakin Skywalker. Og efter at en sandstorm rammer byen, søger de ly hjemme hos Anakin og hans mor, der bor i et slavekvarter. Stedet er ikke en kulisse. Det er optaget 250 km længere væk i byen Medellin i den østlige del af Tunesien. Stedet er i virkeligheden et ældgammelt byggeri, der engang var depotrum til mad. Og i dag er det en turistattraktion. Og de fleste turister kommer, fordi det er et gammelt sted, og ikke på grund af Star Wars.
Vi er nu kommet til slavekvarteret, hvor Anakin bor sammen med sin mor Shmi, og de bor helt nøjagtigt bag den brune dør derhenne. Man kan dog ikke komme derind. Det er også kun boligen udefra, der er optaget her. Interiørscenerne er optaget i en kulisse i London. Vi ser slavekvarteret flere gange i filmen, og nok den mest mindeværdige scene er, når Qui-Gon har fået befriet Anakin som slave, og Anakin skal forlade Tatooine og sige farvel til sin mor. Man kan tydeligt kende stedet, men dørene ser noget mere futuristisk ud i filmen, så det er tydeligvis rekvisitter, de har sat op. Og der er tilføjet digitale elementer til baggrunden, som for eksempel de runde kupler. Og i virkeligheden går der en passage igennem her, men den er blevet lukket af i filmen. I will come back and free you, Mom. I promise. Der er også en anden del af slavekvarteret, hvor vi blandt andet ser Qui-Gon snakke med Shmi, mens Anakin ordner sin podracer. Scenerne er ikke optaget her i Medellin. Det er optaget 30 km væk i byen Sarhadada, og stedet er ligeledes et ældgammelt byggeri, der engang var depotrum til mad. Det skal lige nævnes, at ved de fleste Star Wars lokationer i Tunesien er der ikke nogen information om, at Star Wars er blevet optaget de forskellige steder. Det kræver, at man laver research på nettet for at finde stederne. Og de fleste mennesker i Tunesien har slet ikke set Star Wars-filmene. Men på den her lokation er der faktisk sat et stort skilt op, hvor der på 3 sprog står, at George Lucas optog scener her til Star Wars episode 1 i 1997. Vi er nu kommet til den anden sektion af slavekvarteret. Desværre er der lavet en del om her, så det er en lille smule svært at kende. Men hvis man sammenligner med filmen, kan man heldigvis godt genkende en del af det. A ship without a power supply isn't going to get us anywhere. And there's something about this boy. You should be very proud of your son. He gives without any thought of reward. Well, he knows nothing of greed. He has special powers. Yes. He deserves better than a slave's life. Had he been born in the Republic, we would have identified him earlier. Man kan godt gå igennem buen ud til, hvor Anakin angiveligt roder med sin podracer, og det ligner det samme sted, som man ser i filmen, men det er ikke optaget her. Det er optaget i en kulisse ved Torsør, tæt ved samme sted som Mos Espa-kulissen. Men kulissen blev til gengæld skabt efter, hvordan stedet ser ud her i Sarhadada, så er det ikke tilfældigt, at det ligner samme sted. Det blev nok optaget i en kulisse, fordi det skulle være i en ørken, og det er der ikke i Sarhadada. Kulissen er desværre faldet helt fra hinanden gennem årene, og er blevet mere og mere begravet i sand, så man kan ikke længere se den. Tæt på Sarhadada ligger der jo en by, der hedder Tatooine, så mon ikke George Lucas fik inspiration herfra til at navngive planeten Tatooine. Når de har fået deres reservedele til skibet og befriet Anakin, forlader de Tatooine. Og senere i filmen tager de tilbage til Naboo for at løse situationen med The Trade Federation. De opsøger The Gungans for at få hjælp til at bekæmpe hæren af droids, og scenerne er optaget i skoven i England, som vi allerede har besøgt. Så vi skal væk fra Tunesien igen og tilbage til Whippendale Woods i England. Scenen, hvor de opsøger The Gungans, er faktisk optaget det nøjagtige samme sted, hvor Qui-Gon og Obi-Wan møder Jar Jar Binks, som er midt i skoven. Men det kan være svært at genkende stedet, da halvdelen af scenen er computeranimation. De her træer findes blandt andet ikke i skoven. Det meste i den her optagelse er digitalt skabt. Men den næste optagelse er til gengæld ikke manipuleret, og lokationen er nem at genkende. Hello, Daddy Big Boss Nash, Your Honor. Den næste optagelse kan man heller ikke lige finde. Det meste er digitalt skabt, og når man nærstuderer billedet, synes jeg godt, at man kan fornemme, at det her er en optagelse for Whippendale Woods, og resten er digitalt skabt. Det er faktisk kun optagelserne af vores helte forfra, man kan finde. We are your humble servants. Our fate is in your hands. Maybe we are being friends. Efter de er blevet lovet hjælp fra The Gungans, ser vi dem næste gang i udkanten af en skov, hvor de gennemgår deres plan. Scenen er også optaget her i Whippendale Woods. Det er optaget lige ved siden af parkeringspladsen i udkanten af skoven. Lige nu står vi i udkanten af Whippendale-skoven, ikke så langt fra parkeringspladsen, hvor vi holdt. Og det er lige her, hvor vores helte planlægger det store slag mod battle droids, som finder sted på marken her et sted. Desværre er marken ikke lige så flot, som den ser ud i filmen. De flotte bjerglandskaber er desværre skabt 100% digitalt, så det er lidt skuffende. Til gengæld er marken en golfbane i virkeligheden, som er lidt overraskende. You are doing great. Jar Jar bring Usen and the Naboo together. Det her træ er blevet fældet siden da, men træstuben står tilbage, så man kan se, at det har været der, og man står ved den rigtige lokation. So, we shall make you Bombard General.
General? Captain? Almost everyone's in camps. A few hundred police and guards have formed an underground resistance movement. Your Highness, this is a battle I do not think that we can win. The battle is a diversion. The Gungans must draw the droid army away from the cities. Det var lokationerne for Star Wars episode 1. Den næste film, vi skal se på, er Star Wars episode 2, Attack of the Clones fra 2002. Vi har jo allerede set nogle af lokationerne, da nogle af stederne fra episode 1 og 4 også ses i episode 2. Filmen starter ud med, at Padmés liv er i fare, og Anakin får til opgave at beskytte hende og tage hende til hendes hjemplanet Naboo. Vi ser en scene, hvor Anakin, Padmé og R2-D2 lander i byen Theed på Naboo, og scenen er optaget i Spanien. Så vi skal væk fra England igen. Scenen er optaget i byen Sevilla i Sydspanien ved en plads ved navn Plaza de España. Pladsen er opført i 1928 og er en af turistattraktionerne i Sevilla. Det er en rigtig flot plads, og man forstår godt, at de brugte den til Star Wars-universet. Det er den her trappe, vi ser Anakin og Padmé gå op af, efterfulgt af R2-D2, når de er landet på Naboo. I wasn't the youngest queen ever elected. But now that I think back on it, I'm not sure I was old enough. I'm not sure I was ready. The people you served thought you did a good job. I heard they even tried to amend the Constitution so you could stay in office. I was relieved when my 2 terms were up. But when the Queen asked me to serve as senator, I couldn't refuse her. I filmen er taget på bygningen blevet digitalt erstattet af kuppeltage, for at det matcher, hvordan resten af Naboo ser ud. Men udover det, ser stedet fuldstændig ud, som det gør i filmen. I næste scene er de i The Royal Palace, som er optaget i Caserta Palace i Italien, som vi allerede har set. Og her beslutter Padmé, at hende og Anakin tager til søområdet, hvor de kan være i sikkerhed. Og de her scener er også optaget i Italien. Så vi skal væk fra Sydspanien. Scenerne ved søen er optaget i Norditalien i en villa, der ligger ud til søen Lake Como. Villaen hedder Villa Balbianello, og den er heldigvis åben for offentligheden. Det er et rigtig flot område at køre rundt i på vej ud til villaen, med flotte bjerglandskaber langs søen. Man kan parkere en halv kilometer fra villaen, og derfra skal man ud og gå det sidste stykke igennem skov for at komme dertil. Vi er kommet til Villa Balbianello her ved Lake Como. Det er her, hvor Padmé tager hen med Anakin, når hun er i fare. Man forstår godt, hvorfor de har valgt det her sted, fordi det er virkelig et af de mest idylliske steder, jeg nogensinde har været. Der bliver også tit holdt bryllupper her, fordi der netop er så flot. Når vi ser villaen i totalskud i filmen, er taget erstattet digitalt med runde kupler, ligesom den sidste lokation i Sydspanien. We used to come here for school retreat. We would swim to that island every day. We used to lie out on the sand and let the sun dry us, and try to guess the names of the birds singing. No. I shouldn't have done that. Vi ser det samme sted igen til sidst i filmen, når Padmé og Anakin tager tilbage til Naboo og gifter sig. Udover det her spot, så ser vi også et andet sted i villaen. Efter at Anakin har haft mareridt om sin mor, står han næste morgen og kigger ud over søen ved den her bygning. Det her Anakin står om morgenen, efter han har haft mareridt. Hvis man undrer sig over, at bjergene i baggrunden ser anderledes ud i filmen, så er det fordi, at hele udsigten blev ændret digitalt i filmen. Don't go. I don't want to disturb you. Your presence is soothing. Det var lokationerne for Star Wars episode 2. Vi mangler sådan set stadig at gennemgå Star Wars episode 3, Revenge of the Sith fra 2005. Men den eneste lokation, vi fandt på den her film, er Luke Skywalkers bolig, som vi allerede har set, som ses i slutningen af filmen, når Obi-Wan afleverer Luke som baby til hans onkel og tante. Stort set resten af filmen er optaget i et studie. Der er rigtig mange scener fra alle 6 Star Wars film, der blev optaget i kulisser i studier. Man kan godt komme på rundvisning i nogle af studierne, men man kan ikke se nogen Star Wars kulisser. Så vidt jeg ved, blev de alle sammen revet ned efter at optagelserne var færdige. Til gengæld findes mange af de originale Star Wars rekvisitter stadig, som blev brugt til filmene, som kan ses på udstillinger. Der findes blandt andet en udstilling ved navn Star Wars Identities, som flytter fra by til by i hele verden, og vi fangede udstillingen, da den kom til Paris. Her kunne man blandt andet se originale rekvisitter og kostymer brugt til Star Wars filmene. Og der var ikke kun små rekvisitter, der var for eksempel også Anakins podracer fra episode 1. Der var også mange af modelrumskibene, der blev optaget foran en bluescreen og sat ind i stjerneomgivelserne. Her er for eksempel en Star Destroyer, som er en temmelig stor model.
Den ses blandt andet i starten af episode 4 af New Hope. Der var også en Imperial Walker, som jeg snakkede om tidligere, der blev sat til livs med stop motion og ses i episode 5, The Empire Strikes Back, i scenen hvor oprørerne slås mod imperiet på planeten Hoth. Det var lidt om Star Wars Identities-udstillingen. Da vi var i USA for at finde Star Wars lokationer, var vi også i San Francisco og besøgte Lucasfilm Limited og Industrial Light and Magic, som begge ligger det samme sted. Lucasfilm Limited er firmaet, der har produceret alle Star Wars-filmene, og Industrial Light and Magic er firmaet, der har lavet alle de visuelle effekter på filmene. Og begge firmaer er oprettet af George Lucas. Foran indgangen står der en fontæne med en Yoda-figur på toppen, som er sjov at se. Og man kan godt nok ikke komme på rundvisning i faciliteten, men man kan gå ind i lobbyen og kigge rundt, hvor der også er Star Wars-rekvisitter og kostymer at se på. Det var afslutningen på Star Wars-lokationerne. Star Wars-filmene har altid været nogle helt specielle film for mig. Og som stor Star Wars-fan var det spændende at opsøge lokationerne, hvor filmene blev optaget, og gå hvor skuespillerne har været. Og mange af stederne var helt surrealistiske at opleve, fordi det føltes som at gå rundt i Star Wars-universet. Og samtidig fik vi nogle fantastiske naturområder og monumenter at se rundt omkring i verden. May the Force be with you. Always.